Hej og velkommen til YouTube-kanalen Synshandicappedes Teknik, Tip, Hjælp og Anmeldelser. I den her optagelse vil jeg vise dig, hvordan App Store hænger sammen. En ting er, at vi henter vores apps i App Store og opdaterer dem herinde, men der er andre muligheder herinde for at danne sig et overskueligt overblik over det hele. Først og fremmest så finder vi App Store inde i vores iPhone, enten på hjemmeskærmen eller i app-biblioteket. App Store, 8 tilgængelige opdateringer. Her aktiverer vi ved at dobbelttap på App Store. App Store, genopdag en klassiker, kan blive brugt i dag, lørdag den 3. april, overskrift. Til at starte med, så har vi nogle faner hernede i bunden. Og den første, som standard, hvis man har lukket App Store ned, vil altid være, den er markeret på i dag. Fanelinje, spil, tag, valgt, i dag, tag på tur, 1 af 5. Den har vi her, og der er så 5 faner her. Nu kan vi prøve at starte med i dag, og så har vi... Spil, tag på tur, 2 af 5. Apps, tag på tur, 3 af 5. Arcade, tag på tur, 4 af 5. Søg, tag på tur, 5 af 5. Og søg. Så hvis vi hopper op i toppen her. Arcade, tag på tur, i dag, lørdag den 3. april, overskrift. Så vil den fortælle os, hvad dag og datoen er, men... Overskrift ikke fundet. Min konto. 8 tilgængelige opdateringer. Knap. Så har vi min konto her. Genopdag en klassiker. Kan vi brush saga. 3 på stribe klassikeren er sødere end nogensinde før. Knap. Og så vil den komme med nogle forslag her til spil og apps, vi kan hente. Apple Arcade. Knap. Vi kan hoppe ind i Apple Arcade. Overskrift ikke fundet. Nye spil i Apple Arcade. Knap. Og vi kan gå ind og se de nye spil, som der er i Apple Arcade. Så den kommer med et lille overskueligt... visning af apps spil, vi hurtigt kan hente, og hvordan vi hurtigt kan komme ind. Hvis vi trykker hernede spil. Tabulator. 2 af 5. På spil, og trykker der, spil. Overskrift. Så vil vi kunne springe hen. Ny opdatering, Subway Surfers, Oxford's Tornspiller, knap. Og få at vide, der er en ny opdatering, som eksempelvis det er et spil. Ikke fordi jeg har spillet, men man kan jo hente det, og så kan man spille det. Det her spiller vi, overskrift. Så kan man springe fra overskrift til overskrift, og så kan vi jo få at vide, hvad det her, det spiller vi. Populære spil, overskrift. Man kan se populære spil i App Store. Topspil til dig i Apple Arcade, overskrift. Topspil i topspil i Apple Arcade. Og der er selvfølgelig flere muligheder her ved at springe til overskrift til overskrift. Men det er i hvert fald mulighed her. Og ved siden af spil nede i fanen, fanelinje, apps, tabulator, 3 og 5, har vi apps. Apps, overskrift. Og samme princip som ind i spil, så kan vi springe fra overskrift til overskrift. Apps vi elsker lige nu. Overskrift. Så vi kan se apps, Apple elsker lige nu. Det grundlæggende til iPhone. Overskrift. Og det grundlæggende apps til en iPhone, Apple mener, vi skal have. Top gratis. Overskrift. Og vi kan se de her top gratis apps, der er til ens iPhone eller iPad, som bliver hentet mest af brugere af App Store. Se alle. Knap 1. X-Factor til underholdning. Knap. Og så kan man eksempelvis hente den her X-Factor app. Hent. Knap. Og så ved siden af vil hente ligge. Top betalte, overskrift. Så vi kan så gå ind og se de her top betalte se alle. Apps. Hvis vi ikke synes, der er nok visninger af de første, så kan vi trykke se alle og se alle. Jeg ved ikke, hvor mange den kan vise, men over 100. En vidunderlig uger eller underviks. Knap. Så det er i hvert fald en mulighed herinde. Og ved siden af apps, så kommer den. Fanelinje. Arcade. Tabulator. Apple Arcade. Her trykker vi. Billeder. Nu abonnerer jeg ikke på Apple Arcade, men det kan man gøre for en månedlig pris på 39 kroner, og så har man adgang til en masse forskellige spil. Jeg ved så ikke, hvor mange der er tilgængelige for en helt blind bruger, men det er i hvert fald en mulighed her. Så kan man... Ubegrænset adgang til over 100 spil uden reklamer. Start afspilning. Knap. Abonnementet fornyes automatisk for 39 kroner. Min konto. 8 tilgængelige opdateringer. Knap. Nye arcade-spil. Overskrift. Så kan man gå ind her for overskrifter og se nye... Apple Arcade-spil. Kategorier. Overskrift. Man kan gå ind og vælge mellem kategorier og spil. Action. Knap. Eventyr. Casio. Knap. Spil. Du bare må prøve. Overskrift. Og så spil, som de foreslår, man bare bør prøve. Så igen en masse overskrifter ud for, hvad man muligvis skulle have lyst til. Ned i bunden, der finder vi så... Banelinje. Søg. Tabulator. 55. Søg-knap. Trykker vi på. Søg. Overskrift. Her vil vi starte med, når vi flytter fokus mod højre, at vi kommer til et søgefelt. Spil. Apps. Artikler. M. Søgefelt. Den venter vi lige med. Opdag. Overskrift. Så kan vi få sådan nogle muligheder for, hvad vi eventuelt kunne få, i stedet for at søge efter det, men... Podcast. Knap. Det kan være efter podcast-genren. Chromecast. Knap. Ting til Chromecast. En kolde. Knap. Og så videre og så videre. Og der vil komme en mere. Anbefalet. Overskrift. Og anbefalet af, hvad vi skal prøve at hente. Ikke. Ink. Sim. Hent. Køb i app. Knap. Søg. Spil. Apps. Artikler. M. Søgefelt. Men lad os lige prøve at vise en demonstration af, hvordan man søger, fordi her dobbelttapper vi på det her søgefelt. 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 Redigere. Spil. Apps. Artikler. M. Tegnfunktion. Indsætning. Og så kan vi jo eksempelvis bare skrive DR.
D. R. Søg. Og så søger vi. Det er søgefelt. Og så flytter vi fokus mod højre. Vælg tekst. Knap. Nu kan vi vælge rydde teksten og søge forfra. Annuller. Knap. Vi kan også bare annullere, vi er i gang med at søge. Reklame. Little Fox Anime Doctor. Bøger. 4,35 kroner. Knap. Så hører jeg den sige reklame, og så kan man hente det her spil. Det vil altid være nogle reklameforslag i toppen, hvilket jeg synes er frustrerende. Reklame. Knap. DRTV. Underholdning. 2,25 stjerne. 2,7 timer vurderinger. Knap. Åben. Knap. Kan vi så se, jeg har hentet DRTV, hvis den siger åben. DR Nyheder. Seneste nyt fra ind- og udland. 4,25 stjerne. 56 timer vurderinger. Knap. Her har vi DR Nyheder. Hent igen. Knap. Den har jeg så engang haft hentet, hvis den siger hent igen. DR Lyd. Alle DR's kanaler og podcasts. 2,75 stjerne. 532 vurderinger. Knap. Hent igen. Knap. Og igen, jeg har også engang haft DR Lyd på min iPhone. DR Ramasjang. Spil. Film og musik for børn. 3 stjerner. 776 vurderinger. Knap. Og så er der DR Ramasjang. Hent. Knap. Den kan jeg så vælge hent. Her trykker vi på hent, hvis jeg vil hente med sammen. Man kan også trykke på appen. Billeder. DR Ramasjang. Billede. Starter vi med det her, den starter med et fokus på et billede. DR Ramasjang. Overskrift. Spil. Film og musik for børn. Knap. For at vide, det er, spil, det er et spil med både musik, film, og det er jo så henvendt til børn. Hent. Knap. Jeg kan vælge hente den. Det kan vi så lige sætte i gang. Indlæser. Advarsel. Tryk 2 gange for at installere. Så vi installerer ved at skal scanne mit ansigt ved at trykke 2 gange på sideknappen. Face ID. Konto. Film 1900 og... Apps. Aldersgrænse. 4700. Dele. Knap. Søg. Billede. Spil. Henter. 15%. Knap. Hent. Dele. Knap. Vi kan dele spillet. Enten på mail, sms, alle mulige forskellige tjenester herinde. 776 vurderinger. 3,1. Aldersgrænse 4+. Hvor? Og de mener, man skal være 4+, for at kan bruge den her app. Hitliste 24 NR underholdning. Vi kan så se, den ligger nummer 24 på en hitliste. Udvikler DR. Vi kan se, det er DR. Sprog 1 engelsk. Og den er også understøttet med engelsk sprog. Det er størrelse 26,1 megabyte. For at vide, at den fylder 26,1 megabyte. Og. Tegn. Vi kan se, om det er rigtigt. Stort S. Stort R. Og. Størrelse. Tegn. Mellemrum 2. 6. Yes. Video. Afspil. Knap. Og vi kan tage et video afspilningseksempel. Afspil. Knap. Skærmbillede. Billede. Skærmbillede. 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 Det er attachment. PNG. Arkiv. Attachment. PNG. Arkiv. Apps til iPhone og app. Og her får vi så et, nogle skærmbilleder af selve appen. Ramasjang appen antog digital legeplads. Skræddersyet til børn, så de selv kan finde alt det bedste fra Ramasjang-universet. Børnespil, TV og musik, du kender. Velkommen til. Og her hører vi så en kort beskrivelse af, hvad appen er. Den er lidt længere, men i stedet for at vi hører det hele, så starter vi bare lige med at høre det første her. Det er udvikler, anmeldelser og vurderinger, overskrift. Og så kan vi komme herned, hvor vi kan gå ind og lave en anmeldelse eller en kommentar af selve den her app. Hvis vi lige hopper tilbage. Det er TV, underholdning, fanelinje. I dag tager hopper hen på den første i de her faner. Flytter fokus til toppen. Lørdag den 8. 8 i dag. Lørdag den 3. Min konto. 8 til gengæld. Så trykker her på min konto. Tryk 2 gange for at afvise. Tryk 2 gange konto. Overskrift. OK. Knap. Så kan vi se, efter OK vil den så sige mit navn. Christian Jensen. Film 1991. Snabel af gmail.com. Knap. Og her kan vi trykke. Indlæser. Konto. Overskrift. Så kommer vi ind i en masse forskellige ting her. Lad os prøve at køre ned. OK. Knap. Apple Edit. Link. Vi kan gå ind og se information om Apple ID. Film 1991 snabel af gmail.com. Link. Det her det er så min mail til mit Apple ID. Hvis du redigerer dit Apple ID og din adgangskode, sendes du til apple.apple.com. Link. Og her kan jeg så komme hurtigt ind og redigere mit Apple ID eller adgangskode. Familiedeling. Link. Jeg kan komme ind og se information om min familiedeling. Administrer betalingsmetoder. Link. Jeg kan administrere mine betalingsmetoder og tilføje andre. Land/område. Link. Vælge hvilket land eller område jeg bor i. Apple ID saldo. Link. Jeg kan gå ind og se min saldo på mit Apple ID, hvis jeg er en person, som gerne vil have penge på en saldo inden ved Apple. Gaver. Link. Jeg kan give gaver som gavekort på penge til et Apple ID eller spil. Vurderinger og anmeldelser. Link. Jeg kan gå ind og se alle de her vurderinger og anmeldelser, jeg har lavet på apps. Personlige anbefalinger. Så kan jeg se, her har vi den her personlige anbefalinger. Det er egentlig mere anbefalinger til specifikt mit behov af, hvordan jeg bruger min iPhone. Når personlige anbefalinger er slået til, brug dine Dokumentas, køb og andre aktiviteter til at forbedre anbefalingerne i iTunes Store, App Store og Apple Books.
Og det var egentlig, som jeg ligesom kort beskrev, her fik vi lidt mere detaljeret forklaret, hvad det var. Abonnementer, link. Jeg kan gå ind og se de her abonnementer, jeg har aktiveret og har gang i PT. Vis købsoversigten, link. Jeg kan se den her købsoversigt, jeg har haft helt fra dag 1 med min iPhone, hvor jeg oprettede mit Apple ID og så frem til i dag. Kontoradgang, overskriftsniveau 2. Apple News, link. Og her har vi så adgang til de her ting, som vi har givet kontoadgang. Der er Apple Music en del af det. Administrer tredjepartstjenester, der har adgang til dine apps. Vi kan gå ind, som det siger, og administrere de her tredjepartstjenester, som vi har tilladt adgang til mine apps. Dårlig apps og køb. Overskriftsniveau 2. Skjulte køb. Link. Jeg kan gå ind og se de køb, jeg har skjult, som jeg ikke vil have figureret i min købsoversigt. Vis køb, som du tidligere har skjult. Jeg kan gå ind og se køb, som jeg tidligere har skjult, og det var jeg simpelthen også sagde før, at vi kunne se det. Fjern denne enhed. Link. Jeg kan gå ind og fjerne den her enhed, så den ikke figurerer som en del af mit App Store. Du kan anvende automatiske overførsler på denne enhed, og du kan også hente musik, apps, film og bøger, som du tidligere har købt. Og jeg kan så gå ind og administrere de her film og bøger og musik, jeg har købt ved at trykke her. Nyhedsbrev og specielle tilbud. Overskriftsniveau 2. Administrer. Link. Jeg kan gå ind og administrere nyheder og specielle tilbud, så jeg får dem tilsendt på en mail. Apple anvender industristandard kryptering for at beskytte fortroligheden af de personlige oplysninger. Og her får vi så, at Apple anvender en form for kryptering for at beskytte os imod alt muligt irrelevante ting. Betingelser for tjenesten. Link. Vi går ind og læser betingelser for at bruge den her tjeneste. Anonymitetspolitik. Link. Vi går ind og læser om anonymitetspolitikken. Det er meget svært over for mig, åbenbart. Anonymitetspolitik. Og det er, hvad vi finder herinde. Konto. Overskud. OK. Knap. Apple Elite. OK. Trykker lige OK her. Hopper vi op til toppen igen. I dag. Min konto. 8 tilgængelige opdateringer. Knap. Tryk to gange for at tryk to gange for at afvise luk. Konto. OK. Knap. Christian Jensen. Film 1991. Kom vi jo herfra, hvor den sagde mit navn og mail, hvor vi kunne komme ind og høre de her informationer, vi lige har haft. Eller efter det, så kommer den med... Gamecenter. Hvor vi kan gå ind og se Gamecenter, hvor vi kan se de her belønninger, vi har i spil. Vores venner inde i Gamecenter. Og en masse andre information om vores Gamecenter og spil. Købt. Knap. Vi kan gå ind og se de her apps, vi har købt. Så det er en købshistorik. Abonnementer. Knap. Vi kan gå ind og se og administrere vores abonnementer, altså se både dem, vi har aktiveret nu, og dem, vi tidligere har haft. Indløs gavekort eller kode. Knap. Vi kan indløse et gavekort, både med en QR-kode eller med en talrække, man så skriver ind, og så tager den på den måde. Så vi kan sagtens gøre det, hvis vi får oplyst et nummer. Send gavekort via e-mail. Knap. Vi kan sende et gavekort via en e-mail til en person som en gave. Indsæt penge på Apple ID. Vi kan vælge at indsætte penge på vores Apple ID saldo, som når man går derind, så kan man vælge mellem 250 kroner, 500, 1000 kroner eller et andet specifikt beløb, man selv skriver ind. Personlige anbefalinger. Knap. Og her kan vi igen gå ind og tage personlige anbefalinger, som kommer igennem, hvad vi har downloadet igennem tiden på App Store. Tilgængelige opdateringer. Overskrift. Og så kommer her i den her overskrift tilgængelige opdateringer. Så vi ser lige nu. Opdater alle. 8. Knap. Har jeg 8 tilgængelige opdateringer. Men hvis jeg tager 3 fingre og ruller en side op. Opdater side 1 af 14. Så hører I den. Opdater siger, alle. 13. Opdater indhold. Og så har jeg lige pludselig 13 opdateringer. Her kan jeg gå hen og... Super lidar. Lidar for blind. I går. Hallo, Frans. Indvis version vil have adgivet af åben 2% super. Hør, at jeg har en opdatering til den her super lidar. Og så læser den faktisk op, hvad den her opdatering indeholder. Og jeg kan så trykke... Opdater. Knap. Opdater. Handlinger til gen. Supersense AI for blind. I går. Hallo, Frans. Og så springer den videre til næste app. Så på den her måde kan vi... Opdater. Knap. Opdater. Facebook. For 2 dage siden. Vi har opdateret appen for at løse problemer med nedbryder og få nogle funktioner til at blive indlæst hurtigere. Version 312.0.240 megabyte. Jeg vil lige prøve her. Opdater. Knap. Nu trykker vi opdater til. Indlæser. Side 1 af 13. Og hvis vi tager... Super lidar. Lidar. Opdater alle. 3. Der er også den her, hvor vi starter med at se, hvor mange opdateringer vi har. Opdater alle. 3. Knap. Kan vi trykke her for at opdatere alt, i stedet for at vi skal trykke individuelt på hver eneste ud fra det. Hvis vi lige hopper ud på hjemmeskærmen. App Store. Så kan man lave et dobbelttryk og holde et tryk her. Så vil vi åbne en pop-up menu frem for App Store. Søg. Knap. Søg. Knap. Og her har vi mulighed for at trykke her for at søge ind i App Store. Og det er jo så efter spil, film, musik og meget mere. Indløs. Knap. Vi kan indløse et gavekort, som jeg nævnte, med en QR-kode eller en kode generelt. Opdateringer. Knap. Og vi kan springe ind til opdateringer. Købt. Knap. Vi kan også hoppe ind og se vores købshistorik. Men en nem måde for at komme ind og se, om der er ind til vores opdateringer. Knap. Jeg bruger altid den her vej, der er at hoppe den her åbne den her pop-up menu og så trykke på opdateringer. App Store. Tryk 2 gange for en person til opdatere alle. 3. Knap. Og så kommer jeg hen til mine opdateringer.
Opdater alle. 12. Knap. Og så hørte vi så, nu siger den så 12. Den har så gjort Facebook færdig i mellemtiden. Vi kan prøve at hoppe ned. Overskrifter. Overskrift ikke. Superlip. Opdater. Slet. Og man kan faktisk slette den her opdatering fra ens historik også ved at flytte fokus hen og så aktiver den svirpe ned og op, aktiver, hvis man står på handlinger. Tegn, handlinger, overskrifter, overskrift ikke fundet, opdater, løjet underskagt, 13 sider, 4-14%, Shazam, Music, Discovery, for 3 dage siden, bookfixes at performance improvements, jo, til App Store, opdater, og jeg kan vælge at opdatere den igen. Handlinger tilgængelige. Det var en guide til forståelse af App Store, hvordan det hele hænger sammen herinde. Håber du kunne lide optagelsen, så smid gerne en like, og kan du lide, hvad der sker her på den her YouTube-kanal, så abonner gerne på kanalen og aktiver notifikationer, så du heller ikke kan gå glip af fremtidige videoer. Peace!